Jeg hedder Lasse Gudmundsson, og jeg arbejder på GEUS, og det har jeg gjort i næsten 40 år faktisk. Altså i forskellige afdelinger på GEUS. Og der har jeg arbejdet både i laboratorierne, og jeg har arbejdet meget i felten, både i Danmark og i Grønland. Og jeg har, jeg er felttekniker. Jeg er uddannet laborant oprindeligt, men det jeg holdt op med for mange år siden, da jeg stod og kiggede ud af vinduet og så, hvordan vejret var derude udenfor, så måtte jeg ud og være ude med i felten, ikke? Og det har jeg så gjort lige siden. Det vigtige for mig, det er, når jeg går på arbejde hver dag, det er jo, at jeg synes, det giver mening. Jeg synes, det er vigtigt. Jeg synes, der er en mission på en eller anden måde. Ikke? Jeg har en mission. Jeg vil gerne være med til at for eksempel det der med at bore et hul i jorden og se på, hvad er der nede i jorden. Det synes jeg, for nogle mennesker vil det måske bare være, det er bare et hul i jorden. Ikke? Men for mig, der er det altså sådan altafgørende, at vi er med til at sikre, at de kommende generationer får rent drikkevand. Det er meget betydeligt. Og jeg så kan gøre det sammen med kollegaer, som er engageret og motiveret og topinspireret. Altså du kan jo ikke, hvis du stiller dem et spørgsmål, så får du et svar, der er så langt. Det tager mange timer på, før de er færdige med at svare. Ikke? De siger ikke bare, nej, det kan du få en anden dag. Nej, de kommer ind, og så de svarer dig, og de kommer med tegning, og du får måske underkøbet en lille artikel, du lige kan læse, ikke, hvis der er noget, som du er i tvivl om. Så selvfølgelig pas på, hvad du spørger om, hvis du har noget, du skal lave. Ikke?